for vi skulle forestille os i klosterkirkens tid. Vi har længst mod vest, har vi vores, hvis vi kigger dernede, vi har der, hvor Aulet står i dag. Hvis vi skulle følge nonnerne på deres tur fra klosteret, det er lige til venstre på Aulet, kommer de ud fra klosteret og ind gennem tårnet bag Aulet. Og hvis vi nu kunne skubbe Aulet til side, det er lidt svært, men er der stadigvæk to døre, åbninger ind til tårnet. Så hvis vi nu skal lege lidt, kommer abbedessen ud gennem Aulet lige om lidt, ud på det her galleri. Og så fortsætter hun her langs sydmuren, det vil sige til venstre for Aulet, langs den her galleri, op langs væggen, og sådan op i måde, der hvor prædikestolen er den dag i dag, som præsten bor. Og derfra kunne de faktisk komme igennem det her hul i muren her, og så komme ned på den her indbyggede trappe ind i deres klosterkirke. Så de her sjove stumper og hvad kan man sige, mur og buer og vælv, det er faktisk den sidste rest, vi har herhjemme i Danmark, er sådan et klosterlektorium. Altså det her lille bygningsværk, der adskiller sognekirken fra klosterkirken. Så vi kan forestille os sådan en ekstra bue, sådan en lille åbning, og sådan en galleri herop over midt hoved, hvor der også skal stå nogen. Så til de store kirkespil, om det er påske eller pins eller til jul og så videre. Du kan have de her, måske nogle musikanter heroppe, nogle børn, til de her kirkespil, der fortæller Bibelens historierne. Og det gik altså vildt for sig nogle gange, altså med børn, der blev hejset op og ned, som englen og helligånden, der kommer ned til pinse og så videre. Det er altså, det var gang i den. Men hvis vi nu skulle forestille os en typisk klosterdag, så kommer vores nonner langs galleriet og ned af de her trappetrin, som er bygget om i nyere tid. Men i hvert fald ned gennem hullet her og ind i det her kor. Og når vi kigger op på murene, kan I godt se, at der er alt muligt stumper og rester af de her gamle stenvælv fra klostertiden. Og de er sådan brast sammen her formentlig i løbet af 1600-tallet, mens man bygger hele komplekset om til en herregård. Men de er i hvert fald væk i dag. Men man er heldigvis for os, har man ikke hvad kan man sige, hugget det helt væk, gjort den pænt og rent. Man har efterladt nok til, at vi alle sammen kan sådan dannes en forestilling, at I kan godt forestille jer, at det er en stor kuppel, vælvkuppel, der går længere op end det træloft, vi har i dag. Fyldt med kalkmalerier og så videre. Og det, vi mangler herinde på arbejdspladsen, er sådan set de højrykkede stole, som nonnerne kunne stå nærmest halv side op imod. Så vi har kantrisen i midten, og så den ene halvdel af nonnerne har søsterne, der begynder sangen, og den anden halvdel, der svarer. Så ping, pong, ping, pong, så kører det. Og prøv at forestille sig et helt liv, hvor man, at det er det, man laver. Altså for os i dag, det er umuligt at forestille sig, hvordan man kan sige, nøjes med det. Men for kvinderne dengang, hvis vi skulle, det er umuligt at sætte sig ind i deres tankegang, men det her, et kloster, de ikke jo nogle stakkels kvinder, der kommer her. Altså her kunne en kvinde få uddannelse. Her kunne hun få magt og indflydelse. Sådan nogle kvinder her, dem skulle du ikke lege med, selvom du var biskop. Altså de havde noget at skulle have sagt i datidens Danmark. Og det var jo et kæmpe, kæmpe gods. Altså rent økonomisk var det her en magtfaktor i lokalområdet. Og de her kloster er centre af lærdom og viden. Det er de her filter, hvor alle nye idéer, om det er til landbrug eller nye tanker inden for filosofi eller hvad det nu er, jamen det filtrerer sig igennem sådan nogle bygninger og så ud til os i resten af samfundet. Så det var en del af et kæmpe netværk, der omspandt hele deres kendte verden dengang. Så selvom de var lukket ind, de var måske nogle af dem med den største, eller følehornen, der var længst ud. Men det er jo lang tid siden. Klosterhistorien. Og her i Ørslev er det faktisk et af de sidste nonner, vi har i Danmark. Mette Mogensdatter, vi kender hendes navn, som forlod klosteret her i 1587 og lukkede og slukkede for middelalderen på den måde. Og prøv at forestille sig, hvad har den her nonne lavet den sidste aften? Altså, hvad gør man som den sidste? Og vi kan dreje nøglen om på flere hundrede års, hvad kan man sige, historie som institution.
Altså, jeg tit forestiller mig, har hun samlet ind med sengelindet, sødtøj, har hun taget, drukket noget alt af vinen, altså, hvad gør man? Og det er en kæmpe vest. Men i hvert fald, når Madame Mogensdatter er trukket ud af sit kloster, så skal det her bygges om til en herregård og en herregårdskirke. Og det er det, vi kigger på. Det er jo 1700-tallet. En herskabskirke for alle pengene. Så det er virkelig bo bedre 1730-1740. Hvis du virkelig har penge og skal imponere dine venner, det er det her. Det skal, og datidens stil, det er Italien. Det er barokken. Det, altså, hvis vi ikke kan importere noget dyrt, karrierer og marmor, jamen, så må vi lave det selv med de her flotte bemalinger, som vi har her. Og det er jo blevet malet om selvfølgelig mange gange gennem historien. Så det bliver mere og mere forenklet nærmest. Så det er i hvert fald vores helt egen nordfjensk marmor, vi har her. Skal vi sige det? Men fordi godset i nyere tid ikke havde så mange penge, så har man heller ikke moderniseret eller kan man sige, kasseret alt det her inventar. Så lidt ligesom resten af klosteret, det er lidt, der gør Ørslev interessant, som kulturarvsmæssigt, at vi har det hele. Det er utroligt helt støbt, sådan en interiør fra 1700-tallet. Så vi har alle de vigtige ting, altså ibskallen, som går igen over alt som dekorationselement rundt omkring, alt det her marmor. Og så har vi den her sjove dims. Det her møbel her. Hvad er så det? Sådan en, det ligner jo en skriftestol, som man har set den under på ferie. Men hvis man kigger godt efter, kan I godt fornemme med hænderne, at vi har en dør, altså en åbning her. Vi har den næste, der åbner sig her. Altså vi har den næste her, og også i den her side. Så fire åbninger i sådan et møbel. Nu er jeg vokset op i Irland, så jeg har skriftet mange gange som dreng. Jeg ved ikke, om jeg tør mere. Det er en længere seance. Men man må godt skrifte i den lutherske kirke, men en gruppeseance, det ved jeg ikke. Så jeg tror egentlig, det vi kigger på, er sådan en klassisk genbo fra 1700-tallet. Det, de har gjort, er, at de har taget bunden og sat et andet møbel. Nogle af de her gallerier, som har stålet andet til herskabet. Det er sådan typisk renaissance-udsmykning i hvert fald, som vi også ser der op på alteret. Og så har man bare klistret den sammen og fået lavet den overbygning her, og sat de her meget sjove udsmykninger, nærmest sådan arabesk-agtige vinger på. Og så kronen på værket har vi den her sjov tingst. Og så hvad er så det? Og det vi kigger på her, det er virkelig en statussymbol af de helt store omkring 1500-tallet i Danmark. Hvis du er noget med ved musikken, så skulle du have sådan en der. Glem det med en ny Audi-karret eller sådan noget. Sådan en skal du have. Fordi den her, det er din helt egen private rejsealter. Hvis du virkelig har altså mange kirker, virkelig, det skal du have. Så noget, de lavede nede i Mechelen, nede i sådan Belgien, Holland område. Og sådan en rigtig italiensk renaissance nærmest. Og sådan alabast-tavle i midten med Salomons dom og så videre. Og så kan vi se, det er 1740. Der har de samme type vinger, som der er kommet på, op på alteret. Så det er simpelthen den kvinde, som har været her, der i midten af 1700-tallet, Marie Lasson. Hun har heldigvis skrevet sit navn overalt på kirken med sit våbenskjold, bare hvis jeg nu skulle glemme det, med årstal på. Det er rigtig dejligt, for det kan jeg aldrig huske. Og den her kvinde, hun har virkelig ommøbleret og ombygget alt det, vi kommer til at se i dag. I klostret og kirken. Det er virkelig Maries bo bedre. Og vi kommer til at møde hende lidt senere. Men hun er sådan bare, hvad kan man sige, shined det her kirke op, så det ligner standsmæssigt noget, hun kan sætte sig ind for. Og hun var en magtfuld kvinde dengang, som godsejerinde. På det tidspunkt ejede de hver 6-7 kirker på godset her. Og de havde jord, og kirker, altså langt væk, altså Elsy, Fly, Vridsted, Korup, jord for Karbo, og spredte går helt ind mod Viborg. Altså, det er et stort sted, det her. Men heldigvis er det helt bevaret. Og som sagt, det er det, det gør. Stedet er interessant. Så om det er den flotte smedjernsport herinde,
Og det er på højde med noget, det du kunne sige, i domkirkerne rundt omkring. Og det gav adgang til den her nordkapel, som brast sammen og har givet husly til deres sarkofager. Og da det brast sammen, så er de samlet sammen og sat ned i tårnet i dag. Så i klostertiden kan I forestille sig en stor åbning ind mod en nordkapel, hvor nonnerne også kunne sidde. Så er der jo altså ikke kun 12 forkølede nonner, der sidder i den her klosterkirke. Der er altså plads der mange, når de kan sidde derinde. De sidder her. De sidder langs alle de her gallerier, vi har snakket om. Og de er inddelt alt efter, hvem du er. Så abbedessen som den første, højeste rang, og så de professionelle nonner, og så måske nogle pensionerede nonner, vi har noviserne, dem der er i lære, måske nogle gæster. Vi har alle børnene, de tjente mange penge på undervis, give lavadelens børn en uddannelse. De skal også med. Det kan være måske nogle indsider. Altså på sin gamle dage kunne du donere din gård, og så til gengæld kunne du få lov til at sidde herinde i klosteret i sus og dus i sidste år af dit liv. Så der er mange forskellige typer mennesker, vi skal have placeret. Altså som er på en højere status, rang, end sådan en som mig, som sidder nede på gulvet. Så det er derfor, vi har alle de her pladser, som kan, vi kan til inddele os. Men altså, det er jo godt og vel 1000 års historie i bygning her, så man kan blive ved. Men i hvert fald, hvis det er en ting, der er lidt sjovt med klosterkirken, det er det, at den er stadigvæk en form for velfartskirke. Og det tænker man, nå, okay. Og det er simpelthen den her sten, folk kommer til velfarte og berører. Fordi nedenunder den her, vi har bogmærken her, ligger resterne, de spredte rester af Mogens Heinesen. Den her kendt, det kan man sige, kaper eller fribytter fra Nordatlanten, fra Færøerne. Sådan en landsfader på hvor mange færøer, Mogens Heinesen. Og hvordan han kom til havnen her, det er en kæmpe lang historie. Vi skal nok lade være med at fortælle det helt. Men det hænger lidt sammen med den her overgang fra kloster til herregård. Fordi et kloster er også et gods. Altså det skal være mange penge for at opretholde de her kvinders liv bag murene. Så de var ret eftertragtet i efter reformationen. Og vi kan se her på det her epitafium, som den første ejer af klosteret efter nonnerne. Han står her, Johannes Lindenau. Og han var virkelig en vigtig familie i 1500-tallets Danmark. Lindenauerne, hvis de nu kunne spille matador i middelalderens Danmark, og det nonneklosterne var på brættet, jamen så lindenauerne, de var eddermame tæt på at få hele sættet. De samlede på landsplan for Gavnø til og så videre. De gik efter nonneklosterne. De var ret eftertragtet. Så Johannes, han var kongens foged og så videre op i Bergenhus og så i Norge. Og sammen med Mogens Heinesen her, de havde, kontrol, eller de skulle administrere handlen med varer op til de nordatlantiske øer, altså Færøerne, Island og så videre. Men der var også nogle krige i Europa dengang, også med England og så videre. Og så det var altid lidt en hård, fin balance. Hvornår er man kongens fod, og hvornår er det jo kaper? Så nogle gange gik det lidt over stregen åbenbart. Men Mogens her, han kom galt afsted med en Christoffer Valkendorf, kendt skikkelse i altså Helligåndskirken i København og så videre. Vigtig person i datidens politik. Så han danse galt, at han blev dømt for kongeforræderi, og blev dømt, så blev simpelthen bare skåret op i småstykker og hængt osv. Men hans kompagnon og enken, de rejser en sag mod ham her Valkendorf, fordi det gik måske lidt for hurtigt, og om nu alle retsforskrifter var blevet overholdt osv. Så de fik faktisk medhold. Og det er jo fra datiden, det var en kæmpe sag. Altså det er virkelig på forsiden af BT, sådan noget her. Så hans ær skulle genrejses, og hans krop skulle bogstaveligt talt samles nu ind, hvad man nu kunne finde. Så blev han kørt, alle ændrene over fra København, over til hans nye besiddelser her i Ørslev, og lagt på en ærefuld plads. Så han ligger dernede. Så de kommer stadigvæk hvert år, færing, og skal lige hilse på Mogens her. Så det er en sjov ting. Men vi kan bruge resten af dagen herinde, men skal vi ikke over og se på klosteret, det er egentlig det, vi kommer efter.
Så lad os det komme ud igen i varmen. Ja, vi er kommet ud i varmen igen ude på kirkegården. Det er med dejligt. Men før vi kommer ned ind i klosteret, det er måske et godt sted lige her, at fornemme landskabet omkring. Fordi det er en grund til, kan man sige, at de her nonner har valgt at placere et kloster lige præcis her. Og hvorfor Sognekirken ligger lige præcis her. Fordi umiddelbart er det her Danmarks mest besværlige sted at bygge kloster. Normalt plejer vi at sige, fagligt, at det skal være sådan jævnt og god byggeplads, og rigeligt adgang til vand og sådan nogle ting. Og vi har ingen delende. Så man tænker, der må have været en grund, det gjorde, at det skulle absolut være her. Måske har det været, at du er simpelthen her, hvor kirken var. Måske har det været, fordi at den person, den familie, den slægt, det testamenterede gaven, alt det jord, dengang tilbage i 1200-tallet, jamen, de sagde, at det var lige præcis her. Men I kan fornemme, at på den sydlige side af kirketårnet, som I står foran her, så falder jorden ret brat med sådan en 8 meter. Det er en naturlig skråning. Så dengang man byggede kirken tilbage i 1100-tallet, de har virkelig sat den så langt ud, som de overhovedet kunne på kanten. Og det i sig selv er lidt usædvanligt. Men igen, måske er det på grund af det der med, at når man, det er et sejlemærke, at det var lige præcis her, hvor du kunne se den fra fjorden af. Vi kan kun gætte. Men i hvert fald, før man overhovedet kan bygge et kloster, jamen, så er du nødt til at lave nogle alvorlige terrænreguleringer. Og det er altså ikke sjovt for sådan en som mig i middelalderen, hvis jeg har kun de her to hænder og et par heste. Det tager altså lang tid. Så det er klart, det er ikke noget, vi bygger lige på en enkelt sommer eller tre. Det er noget, der kommer og vokser og nærmest organisk frem. Og det er vigtigt i huset, når vi går rundt. Fordi det kan virke meget overbevisende, når du ser en kæmpe koloss af en bygning af det. Jamen, sådan har det været altid set ud. Og det er det, vi kommer til at se. Det har det i hvert fald ikke. Så vi skal lige ned ad en trappe her og ud i det, som har været de her lukkede klosterhaver, som har omgivet klosteret. Fordi når du kommer til stedet i dag, ser man jo klosteret, bygning. Men det er jo kun en tiende del af hele klosterets område. Det vi ikke kan se eller få øje på og mærke på i dag, det er jo alt det udenom. Alle de bygninger, der var. Alle de haver, lukkede haver til grøntsager, det blomster eller hvad det nu har været. Og det var lukket land, men ekstremt vigtigt for søstrene, fordi de var jo nærmest selvforsynende. Der var jo deres lukkede paradisverden derinde. Så lad os bevæge os ned i haven her. Ja, vi er kommet ned i haven, og hvis I tænker, hov, hvad skete der lige der? Det er et helt andet hus, vi er kommet til, fordi vi er kommet ud i haven, og når du ser nonneklosteret ved den her side, er det måske mere retgivende, fordi det er sådan, man skal forstå et kloster. Det skal være den her nærmest borg-lignende bygning, hvor vi ikke kan se eller fornemme, hvad der foregår derinde. De her høje mure, der skal skærme og lukke af. Hvad laver de derinde, de her kvinder? Hvor mange er de? Og så videre. Og på sådan en skøn dag som i dag, må ikke de her søstre, de her nonner og alle de børn, der har været der, må ikke de også har elsket at komme ud i deres haver? Og det er det, vi kan fantasere om. Jamen, hvordan har det set ud? Hvad ligger der under alt det her græstæppe? Vi ved for én ting, at der aldrig har været dybdepløjet, eller hvad kan man sige, været i en moderne landbrugsdyrkning. De er engareal omkring klosteret. Og det er virkelig kernen i, hvorfor Ørslev er faktisk ret specielt eller vigtigt for vores nationale kulturarv. Fordi det er sådan set det eneste sted, hvor vi har i Danmark, og et af de rigtig få, vi har i Norden, hvor vi har klosterkirken, vi har hele klosteret, og så har vi det her 40 tønder land og eng og skove, som omgiver det. Og det er virkelig lidt til humlen. Og hvis man tænker, nå, men jeg kan ikke se noget. Hvorfor er det så vigtigt? Jamen, bare for at overdrive lidt frem af forståelsen. Det her, vi kigger på, det er Limfjordens Pompeje. For at virkelig overdrive det lidt. Fordi det er ekstremt sjældent i 2015 i Norden eller i Danmark, og vi finder sådan en jomfrueligt, hvad kan man sige, arkeologisk lokalitet, hvor vi har alle bygninger, men vi har netop alt det udenom, hvor det er bevaret. Vi ved, det er i flere meters lag under vores fødder her, ligger der rester
hvad kan man sige, barokkens, 1700-tallets haveanlæg. Og det eneste, vi kan se af det, er resterne af de her allé, lindeallæer. Og nu har jeg selvfølgelig været nødt til at fælde en hel del af det for at få ynglet det. Men vi er i gang med genplant. Men det er ligesom det eneste rest, vi har. Vi har beskrivelsen af den her meget flot parterhave, men det er væk. Det eneste, vi har, er resterne af nogle af planterne. Vi har omkring, op omkring 50 plus olikvieplanter. Det vil sige, det kan være løgplanter eller ruder. Det går helt tilbage til klostertidens have, og som er overlevet. De er sådan bare vokset vildt ud i landskabet. Og det kan være alt for de her skarpe blade, som H.C. Andersen kendte dem, som egentlig er en gammel middelalderurt, pestilensurten derovre. Rød hesterhov, det kan være ægte tulipaner, det kan være alt muligt form for urter. De vokser stadigvæk i området her. Så det er mange lag under vores fødder. Men enten skulle jeg gå i gang sammen med museet og med en tandbørste, som vi altid har selvfølgelig, og en lille ske på de her 40 tonner land og tænke, jamen hvor går vi i gang, hvis vi skal finde noget. Men heldigvis kan vi gøre det lidt nemmere i dag. Så vi sammen med Aarhus Universitet har vi sådan meget scannet alle de områder her. Sådan en magnometer, det vil sige, det er sådan en magnetisk hvad kan man sige, signal, du sender gennem jorden. Og så det kan den vise hvad kan man sige, udsving i den her signal. Så du får sådan et slags gattekort, skal vi kalde det. Og det vrimler med ting og sager hernede. Så vi ved, at det er ekstremt velbevaret. Og det er rigtig meget vand i engen her, så træ og læder og sådan nogle organiske ting, de er også rigtig fint velbevaret. Så det kan ikke blive bedre, set fra arkæologisk synsvinkel. Men nogle gange kan det også snydes, fordi på den her måling, vi fik ud, så gik der faktisk over for klosteret her, gik der sådan en kæmpe udsving over for døren, I kan lige se i kælderen, hvor der står en tryllebør, gik der en kæmpe korridor nærmest, ikke? Under græsplænen her, og langt den vej. Og vi tænkte, hov, hvad er så det? Og hvis man snakker og læser i bøgerne og snakker med nogle af de lokale, de alle kender en historie om en tunnel. Hvis du kommer til et kloster, alle har hørt om, ja, det var noget med en tunnel, og heroppe har vi Kvindsnapbøen, og ja, det var sådan noget med, når de sneser ud og op til den her danseplads og bliver snappet. Det er derfor, den hedder Kvindsnap, og alle mulige gode historier. Og nogle gange kan der altså være en snært sandhed i de her historier. Vi tænkte, jamen, okay, men ved, altså vi har en kæmpe måling her, det kan godt ske, der er noget. Så vi har lavet nogle prøve udgravninger sammen med museet. Og det vi fandt, det var så en gammel vandrør. Så nogle gange kan man blive snydt. Men nogle af de andre steder har vi lavet prøvegravninger, og der har vi ramlet det ind i alt muligt. Det kan vise nogle fund, når vi kommer ind. Så vi ved, at det er virkelig en eldorado. Det er bare mig, der synes det. Men vi skal lige op mod klosteret. Jamen, en person i min stand kan ikke bare vandre ind i sådan et nonnekloster. Og når vi kommer i dag, er det jo, hvad kan man sige, herregården. Det er barokkens, hvad kan man sige, krav. De havde brug for at køre ind i deres kæmpe karret, så de er banket et kæmpe hul for at komme ind i en gårdsplads. Men som kloster er det jo en lukket verden. Det er ikke noget, du bare kommer ind i. Så når vi kommer rundt om bygningen dengang, jamen, så har der været nogle små indgang, nogle små døre, for at give adgang til tjenestefolkene osv. Så det er en meget passende indgang at komme ind i kælderen, er det der kælder i dag. Men når man nu ser på bygningen, den er jo bygget af de her stenkvalv, og hvis man prøver at abstrahere, for vi skal lige kalke i år. Altså, prøv at forestille sig den investering, der skal til for at bygge sådan en. Det er jo vanvittigt. Og det har bygget det her hus, alt det, du kan finde i landskabet her i Midtjylland, inden for sådan 40 km. Altså, kvaderne, måske for istiden, for Sverige, Norge, skal du hugge til. Du skal bygge en teglovn til at lave det tegl, tagtegl. Du skal ned til, kalkminerne i Münsterne og så videre for at få din kalkmørtel. Og også tage kalke. Og så er det jo en fantastisk bedrift, som vi faktisk næsten ikke kan gøre i dag, selvom vi er så kloge og så fulde penge. Men som jeg sagde, det er ikke noget, du bare bygger på én gang. Så selvom det virker meget solidt, er der altså lag på lag på lag, og den er skiftet form og udformning.
Og det vi ser i dag med de hvide kalkede flader, det er virkelig, hvad kan man nærmest 1800-tallets bo bedre syn på, hvordan sådan et hus skal se ud. Og når du kører rundt her i sommerlandskabet og ser på Børglum Kloster, eller Vejlev Kloster, eller Ørslev, det ligner hinanden på en prik. Og det er simpelthen fordi, de alle sammen har fået den samme ombygning, sådan typisk omkring 1700-1800-tallet. Det var det udseende, sådan nogle gamle hus skulle have. De skal have de her samme vinduer, ensartet. De skal have tagudformning og hvidkalkevæg. Men når vi krasser lidt i overfladen, kan vi begynde at se, hov, der har haft stærkere farver måske, som det her har haft. Der har haft helt andre vinduer. Så hvis du kigger lidt efter, kan I godt se, her til højre for mig, eller til venstre for mig, har vi en gammel vinduesåbning. Og så vi går lidt længere op, lige oven på mig, kan I lige se omridset af sådan en gammel tidmuret vindue også. Og så helt op under tagranden, mellem de to vinduer her, kan I lige se et vindue til. Så helt derop, det har vi et vindue for måske være 1,5 eller 2 meter. Og det her giver et lys ind til nonnernes dormatorium helt derop. Det er sovesal, hvor de bevæger sig om natten ind i kirketårnet, og så den lange tur, som vi beskrev op til arbejdspladsen i koret. Og så har vi, hvad kan man sige, det store vindue her, som måske har givet lys, meget lys. Så i sådan et vestfløj, et nonnekloster, måske her har det været skriptorium. Det er skrivesal, hvor de datidens kopimaskiner, hvor nonnerne skulle, de tjente god penge på netop lave kopier af de her bøger osv. Og faktisk det eneste bog, vi har for et dansk nonnekloster, blev skrevet ind bag det vindue i slutningen af 1400-tallet. En kopi af den jyske lov. Det befinder sig i Stockholm i dag, desværre. Så se, om vi kan få en kopi tilbage til Ørslev. Men det er 3-etagers hus hele vejen rundt, så der er så plads. Der er mange mennesker. Og selv op i godsets tid i 1800-tallet, var der stadigvæk nogle af 50 mennesker tilknyttet husstanden her. Så der er altså et stort geschæft, vi skal ind i og se. Men lad os komme ind i køkkenet. Ja, vi er kommet indenfor i det, det i dag er kælderen. Og I kan godt se, der ligner altså lidt af en tornerosaslot, det her. En pumpet lokum. Og det er sådan set det, hvad der sker med sådan et gammelt kloster herregård. Hvis den bliver taget ud af funktionen, hvis man ikke bruger det til noget, så går det simpelthen til. Og det I ser på, er sådan set udgangspunktet. Fordi vi er tosset nok til at begynde på den her restaureringsprojekt. Og det I ser på her, det skal faktisk blive arbejdsforfugets nyt køkken. Tro det eller ej. Det skal meget fantasi til, tror jeg. Men det er jo nogle flotte gamle rum. Og selve, hvad kan man sige, murene her går tilbage til 1300-tallet. De her hvælv og sådan noget, det kun kommer til i herregårdstiden, i 1600.